Frede, han har endelig fået samlet udstyret her. Og lidt sukker, ikke? Som, og ja, og det sukkernarkomanien, den skal lige passes. Og så har Claus, han har fået et lille bit anlæg, han har sparet sammen til her, som Frede, han har fundet sagerne til os lige så stille. Så skal vi prøve at tage den op og høre, hvad der kan? Ja. Jeg har en fornemmelse af, at kameraet det brækkede sig en tur her, når vi kommer til at lytte på det. Men ja, der er sgu hul igennem. Ja, det er så højt, at kameraet ikke kunne. Nå, men lydsprøvet kan godt stoppe i kameraet.